Hej venner, velkommen til den her video. I dag er fredag den 22. Klokken er 8:30, og vi er på vej ud af døren igen, fordi vi skal hen til noget, der hedder Bannack, som er en spøgelsesby i Montana. Så det glæder vi os til. Jeg ved ikke lige, hvad det her er for en slags butik, vi er i. De har alt muligt. De har tøj og cowboyhatte, og de har cowboystøvler. Og jeg tror måske, vi er her efter et par af dem til Tigen. Og måske bare lige for at gå på toilettet og sådan noget. Dem skal du da bede om, skal du ikke det? Ja, det tror jeg nok også. Kun $20. Wow. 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 New ones? You think so? Think they look nice? Do you think I'd wear them? Yeah. Yeah. Jojo has full faith in me. Har jeg lige været finde ud af, om hun skal købe et par boots. Fordi Tigen køber et par. Og der er to, både et herre- og et damepar, som ligner meget hinanden. De er sådan lidt blålige i det, men de putter alligevel bukserne ned over der, hvor man sådan kan se støvledelen. Kaya, why didn't you get those boots? Maybe a different day. Maybe a different day. They were cute though. Ja, Kaya endte ikke med at købe støvler, men det kan Tigen. Og vi gjorde heller ikke. Ingen støvler til os. Okay, det er kun 2 minutter siden, vi stoppede ved det andet sted. Men nu er vi lige stoppet her, hvor de laver sådan nogle forskellige lædervarer. For eksempel sadler, til hvis man skal ud og lige ride på en lille hest. Sådan en her sadel med noget mønsterhalløj på. Koster $2.500, som svarer til 17.500 for en sadel. Altså nu har jeg aldrig købt en sadel i Danmark heller, eller sådan en normal sadel, der ikke er håndlavet og er lidt smart. Men det er mange penge. Vi stoppede et ægte amerikansk sted for at få noget frokost. Vi er kommet ud til Bannack, som er den spøgelsesby, som vi skal prøve at gå rundt og kigge i. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det. Det ligger i hvert fald heroppe, det hele. Det skal vi op og se nu. Folk siger, at der er spøgelser. Ja, det er hjemsøgt. Jeg har lige fået at vide i Nørsnal, at der har boet folk her indtil 1930, og det startede i sådan 1860'erne. Og grunden til, at folk smuttede herfra, var fordi, at der ikke var mere guld. Ja, de løb tør for guld i minerne, tror jeg, hvor de nu end fik det. Hvor de nu end fandt guld hen. Og så sagde de bare flyttede ned til byen længere ned. Nå. Det herinde er åbenbart skolen. But this is the courthouse. The central of this building was built for $14,000 in 1876. Yeah, so I don't have to wait for you to know. You don't like this one? Yeah. No. Det her hus tilhører Trevor's great-great-grandfather. All right, everybody stand in. Right here so they can see Jojo. Come right here. Are you coming? At the mountain, see right up there, the diggings? Yeah. They just dug in the ground. All right, we're probably good. You saw them in our picture? Den her bygning var deres kirke. Det her var fængslet. Power back there. Yeah, I saw the power block. Vi er blevet færdige med at komme igennem hele den forladte by nu. Og det var faktisk virkelig spændende at se. Men det er selvfølgelig mest spændende, hvis man gider til at læse alt, hvad der står om de forskellige huse, så man faktisk ved, hvad de forskellige ting er. Fordi det er jo bare tomme gamle huse. Men det er bare meget sjovt lige at vide, hvad der egentlig har været foregået der. Det tog os 2 timer at komme igennem alle husene der.
Så nu er klokken blevet 20 minutter over 4, og jeg tror faktisk bare, at vi skal tage hjem af. Jeg tror måske mig og Jacob, vi skal overnatte ved Trevor og Annika i dag. Nå, jeg har ikke opdateret i rigtig lang tid, men vi har også bare siddet hjemme med Kaja og Tegan i flere timer faktisk og spist noget aftensmad. Og nu er vi så taget med Annika og Trevor ind til Wendy's, fordi de stadig ikke har fået dinner, og fordi at vi skal hjem til dem og sove i aften. Nå, det er blevet næste dag, og jeg fik aldrig filmet en afslutning på vloggen i går, fordi jeg var faktisk rigtig træt inden vi gik i seng, og jeg vidste, at vi skulle op i dag klokken lidt i 6. Så den sluttede bare lige præcis der. Er du glad nu, Eleva? Ja. Hvor hurtigt skal vi strække. Så status det er, at vi kører rundt til hele Yellowstone parken her, ser vi en masse forskellige gejser, forskellige former for gejser. Vi var inde på et museum, hvor vi kunne læse lidt om de forskellige gejser. Så nu går vi rundt og spotter dem og siger, det er den type gejser. Og håber på, at vi spotter nogle seje dyr også. Indtil videre har vi spottet coyote og bison. Men jeg gad godt, at vi så en elk. Ja. Måske. Eller en ulv kunne være sygt fedt. Eller en bjørn. Ikke så meget herude, der gider jeg ikke lige møde en ulv. Vi er alle sammen våben alligevel. Jeg har lige været inde og læse nogle facts om Yellowstone Nationalpark. Det var den første nationalpark i verden, og den blev oprettet, eller blev til en nationalpark i 1872. Og størrelsen på parken, den er 9.000 kvadratkilometer. Og for at sætte det i perspektiv til f.eks. Danmark, 5 gange så stor er Danmark. Så det er 20% af Danmarks areal, bare den her den her nationalpark. Ja. En femtedel af Danmark er den her park. Vi har lavet noget mere research. Ja, der er 9.000 kvadratkilometer her, og Fyn er 3.100, så det er 3 gange så stort som Fyn. Er bare parken. Ja. Den ligger også sådan et sted, så den både er lidt i Montana, lidt i Idaho og lidt i Wyoming. Vi er blevet færdige i Yellowstone Nationalpark, og nu er vi kørt ind til en eller anden by. Vi er seriøst lige på grænsen mellem Montana og Wyoming, men vi er i Montana. Men i hvert fald så skal vi lede efter nogle souvenirs eller et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad vi kunne tænke os, men vi bliver nødt til at købe et eller andet. Hej! Hi. In case you missed me today, hi. Klokken er blevet 9 om aftenen, og vi er endelig kommet ind til Rexburg, som er den by i Idaho. Vi er kommet til Idaho nu. Som er den by, vi skal spise i, fordi det her Hagen går på college. Så vi sætter lige her i samtidig med, at vi tager ind og får noget aftensmad. Og så tror jeg egentlig bare, at det var alt for den her vlog nu. Jeg tror ikke lige, jeg gider filme, at vi ender at spise, og at vi tager hjem og går i seng. Fordi vi skal tidligt op igen i morgen. Så det var bare alt for denne gang. Vil du sige hej og hej? Hej og hej. Hej.